alle sammen. Den her video, det er min første video, som jeg lægger op på min nye blog. Så jeg håber, I vil tage rigtig godt imod mig. Og i dag har jeg været i Svendborg. Og så jeg vil lige give jer et lille klip af de 2 ting, jeg har købt. Ja, her kommer det. Hej alle sammen. Den her video, det er min første video, som jeg lægger op på min nye blog. Så jeg håber, I vil tage rigtig godt imod mig. Og i dag har jeg været i Svendborg. Og så jeg vil lige give jer et lille klip af de 2 ting, jeg har købt. Ja, her kommer det. Okay, den første ting, jeg har købt, det er... Okay, jeg har været i Matas. Og der har jeg købt den her. Det er... Ja, den hedder Got to Be, og det er sådan ret sjovt lavet, fordi at det er sådan godt, og så, ups, der, sådan der. Ja, det er sådan Got to Be, altså Got to Be. Det er jo engelsk, sådan på en måde, skal have, eller sådan noget skal have. Men det er sådan, så har de i stedet for at skrive 20 T-O, så har de bare lavet 2-tal. Og så et B i stedet for et E til sidst, så er det bare B. Så det er got to be. Ikke helt dumt. Og så er det big volume og push up. Og så er det mus eller sådan noget. Ja, jeg kan lige prøve at vise jer det. Ja, og så er der 250 ml i. Jeg kan lige prøve at tage det ud på min hånd, så I kan se. Se, så ser den jo sådan her ud. Og så sådan fast. Og det er sådan helt, det er virkelig sjovt. Det er sådan, men det samler sig sådan sammen. Sådan, ja. Okay, nu tager jeg det bare lige op i hårdt. Og det der står på den her om bagpå her, det er, at det skal sådan ned i hovedbunden. Altså nu, og så er det lavet sådan, at man kan gøre sådan her. Kan se der. Så I kan godt forestille jer, hvis man for eksempel vil have sådan pophår, og man så putter sådan nogle, hvis man så er sådan vådt hår, og man så putter det der i, det her, ikke? Og så tager man krøller, altså sådan nogle, du ved, sådan man ruller op i. Sådan nogle gamle damer bruger faktisk, eller ja. Men og så når man så tager dem ud, og man gør sådan her, og man rærer dem, så bliver det sådan en rigtig flot billede. Det skal jeg prøve en dag. Og det skal jeg nok lave en video om, så I kan se det. Ja, men det har jeg så. Der. Så, og det vil jeg så lave en video om, hvor jeg så gør det, ikke? Og den her, den har kostet 73 kroner. Og der var så rabat, så der var 33 kroners rabat. Så ja, rigtig godt køb. Ja, og den næste ting, jeg har købt, det er det her.
Det var ikke Matas. Det er et toilet. Det skal faktisk bare smides ud. Det er så klamt. Det er mere sådan noget, som der kan putte. Ja, det lyder faktisk ret klamt. Måske kan I høre det. Jeg siger ikke noget. Ja, og den skal faktisk bare smides ud. Og så vil jeg bruge den til et eller andet. Så skal den vaskes, og så vil jeg bruge den til et eller andet. Ja, men det kan jeg faktisk så godt lige gøre nu. Så smid ud. Det var lige 20 kroner, der er spildt der. Nå, lad os komme videre. Ja, og det næste, det var så lige min video her. Min første video. Og jeg håber, at I vil tage rigtig godt imod mig. Ja. Hej, tak fordi I kiggede med. Okay, den første ting, jeg har købt, det er... Okay. Jeg har været i Matas. Og der har jeg købt den her. Det er... Ja, den hedder Got to Be, og det er sådan ret sjovt lavet, fordi at det er sådan godt, og så, ups, der, sådan der. Ja, det er sådan Got to Be, altså Got to Be. Det er jo engelsk, sådan på en måde skal have, eller sådan noget skal have. Men det er sådan, så har de i stedet for at skrive 20 T-O, så har de bare lavet total. Og så et B i stedet for et E til sidst, så er det bare B. Så det er got to be. Ikke helt dumt. Og så er det big volume og push up. Og så er det mus eller sådan noget. Ja, jeg kan lige prøve at vise jer det. Ja, og så er der 250 ml i. Jeg kan lige prøve at tage det ud på min hånd, så I kan se. Se, så ser den jo sådan her ud. Og så sådan fast. Og det er sådan helt, det er virkelig sjovt. Det er sådan, men det samler sig sådan sammen. Sådan, ja. Okay, nu tager jeg det bare lige op i hårdt. Og det der står på den her om bagpå her, det er, at det skal sådan ned i hovedbunden. Altså nu, og så er det lavet sådan, at man kan gøre sådan her. Kan se der. Og den her, den har kostet 73 kroner. Og der var så rabat, så der var 33 kroners rabat. Så ja, rigtig godt køb. Ja, og den næste ting, jeg har købt, det er det her. Det var ikke Matas. Det er et toilet. Det skal faktisk bare smides ud. Det er så klamt. Det er mere sådan noget, som der kan putte. Ja, det lyder faktisk ret klamt. Måske kan I høre det. Jeg siger ikke noget.
Ja, og den skal faktisk bare smides ud. Og så vil jeg bruge den til et eller andet. Så skal den vaskes, og så vil jeg bruge den til et eller andet. Ja, men det kan jeg faktisk så godt lige gøre nu. Så smid ud. Det var lige 20 kroner, der er spildt der. Nå, lad os komme videre. Ja, og det næste, det var så lige min video her. Min første video. Og jeg håber, at I vil tage rigtig godt imod mig. Ja. Hej, tak fordi I kiggede med.